Så ramte vi 500. Oh, Momo, you tried to go for 500, bro. It didn't work. You're 501. Okay. Giveaway in game. Fuck, nu er der giveaway, dreng. Okay. Nu bliver det vildt. Nu bliver det vildt. Jeg caller, at jeg vinder. Du caller, du vinder? Må se her. Pop. Nå. Holy shit, vi skal lige have sådan her. Bum. Så starter vi her. Okay, det man skal gøre nu, venner, ikke? Man skal skrive et random nummer. Man skal skrive et random nummer. Altså, vi fandt os slet ikke med. absolute. Der er giveaway nu, Lassen. Det er nu, der er giveaway. Man skal skrive et random nummer i chatten. Det kan være fra 1 til 100. Skriv et random nummer. I fyrer den bare løs med numre. I kan skrive så mange, I overhovedet har lyst til. Den, der kommer closest, muligvis. Kom så, fyr med nummer i chatten. Masser af numre. Oh, der er jo mellem 1 og 100, Lasse Stentoft. Det er 1000, det er altså ikke mellem 1 og 100. 457, det er heller ikke mellem 1 og 100. Kom så, guys. Flere nummer, kom. Nej, du kan skrive så mange, du har lyst til. Så close, du overhovedet tror, du kan komme. 767 er heller ikke helt mellem 1 og 100. Men det hjælper på det. Chenus, velkommen til. Chenus, skynd dig at skrive et random nummer mellem 1 og 100. Jeg tror, som Nate out. Nate out. It's not Nate out time now, Moo. It's fucking giveaway time. Må du gerne være komma? Komma? Nej, det er bare et helt tal. Det er ikke et kommatal. 444 er heller ikke helt mellem 1 og 100, venner. Er I klar? Så ser vi, hvem der er kommet tættest på. Vi tæller ned fra 10. 10. Donation. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Der kom du. Der er ikke nogen, der har ramt nummeret. Kom så, vi prøver et nyt nummer. Nej, det er løgn. Vi prøver igen. Ingen har ramt nummeret, guys. Mellem 1 og 100, der er så kun 100. Kom så. Nu rammer jeg det. Fyr alle de numre, I tror, det kan være. 1 og 100. Ja, den er ikke nem. Jeg kan sige, at... det er over 50, venner. Det er over 50. Mellem 50 og 100. Så burde det være 52. Vi har fundet en vinder. Nørgaard. Nej. Nørgaard ramte det rigtige tal.
I går helt amok. Der går 31 ramte det helt rigtige tal. Det rigtige tal, det var 62. Først var det 70, så var der ikke nogen, der fandt det overhovedet. Det forstår jeg ikke. Sikker på det?